Giv mig penge. Penge. Nej, jeg vil have penge. Giv mig dine penge. Au, det gør ondt. Nej, det er ligesom penge. Nej, hvordan våger du? Du skal ikke gøre sådan der hos mig. Det er godt, at jeg ikke er så meget mere. Jeg tror, han kommer. Nej, han kommer. Jeg så ham lige der. Hvorfor kan han? Det må ikke noget. Hvad? Hvad mener du? Du er væk til. Jeg siger ikke noget. Hvad mener du? Nej. Jeg tager til at høre på marken. Hvad mener du? Hvordan kan du gøre det? Ved du hvad? Jeg har også ting mod dig. Kan du se mig nu? Ja. Du har din kraft. Jeg suger den. Hvad har du der hånden? Du har to, hvad har du? Nej! Hvor jeg holder, hvad er det her for en skid? Finder det dig? Nej. Var det bare en drøm? Det tror jeg ved det ikke. Men hvordan er den så? Ikke den plante. Nej, den har jeg på markedet bare. Det gider ikke. Nej.